Pippi forlader Kurkodudøen. -Kur Vidunderlige dage fulgte. Vidunderlige dage i en varm, vidunderlig verden, fuld af sol og glitrende blåt vand og duftende blomster. Tommy og Annika var nu så brune, at man næsten ikke kunne se forskel på dem og Kurkodudbørnene. Og Pippi havde fregner på hver eneste plet i ansigtet. Den tur her bliver den rene skønhedskur for mig, sagde hun til tilfreds, jeg ja, er mere fregnet og smuk end nogensinde. fortæller det på den måde, bliver de rigtig uundståelige. Momo og Moana og alle de andre kurdutbørn synes egentlig, at Pippi allerede var uimodståelig. De havde aldrig haft det så sjovt som nu, og de holdt lige så meget af Pippi, som Tommy og Annika gjorde. Ja, de holdt naturligvis også af Tommy og Annika, og Tommy og Annika holdt af dem. Derfor havde de det også så dejligt alle sammen, og de lejede og legede dagen lang. Tid legede de inde i grotten. Pippi havde taget tæpper med derop, og når de så havde lyst, kunne de sove der og have det endnu mere behageligt end den første nat. Hun havde også lavet en ræbstige, som gik helt ned til vandet under grotten, og alle børnene klatrede op og ned af og badede og pjaskede af hjertens lyst. Jo, jo, de kunne skam godt bade der nu. Pippi havde spadet et stort område af med net, så har han ikke kunnet komme ind til dem. Det var så sjovt at svømme ind og ud af grotterne, som var fulde af vand. Og se Tommy og Annika havde lært at dykke efter perlemuslinger. Den første perle, Annika fandt, var en stor, smuk, lyserød en. Hun besluttede at tage den med hjem og få den sat i en ring, som hun ville have til minde om og Dudøen. Nogle gange legede de af Pippi og Bok, som forsøgte at komme op i grotten for at stjæle perler. Så halede Tommy rebstigen op og Pippi måtte klatre op ad klippevæggen, så godt hun kunne. Alle børnene skreg, Bok kommer, bok kommer, når hun så gået ind i gråden. Og efter tur fik de lov til at prikke ind i maven, så hun styrtede bagdæns ned i havet. Og dernede plaskede hun rundt, kun med fødderne stikne op ad vandet, og børnene lå, så de var ved at ud af gråden. Når de blev trætte af at være der, kunne de være i deres bambushus. Pippi og børnene havde hjulpet hinanden med at bygge det, selvom Pippi selvfølgelig havde lavet det meste. Det var stort og helt firkantet og bygget af tynde bambusrør, og man kunne klatre omkring i det og på det akkurat som man ville. Lige ved siden af huset stod en høj kokospalme. Pippi havde hugget trin ud i palmen, så man kunne klatre helt op til toppen. Der var en flot udsigt deroppe fra. Mellem to andre palmer havde Pippi sat en gønge op af hibiskusbast. Den var vældig god, hvis man gyngede rigtig kraftigt og kastede sig i fuld fart, så havnede man i havet. Pippi gyngede så utrolig højt, og hun fløj så langt ud i vandet, at hun sagde, en skøn dag dupper jeg nok ned i Australien, og så bliver det ikke sjovt for den, der får mig i hovedet. Børnene tog også på udflugt derind ind i djunglen. Der var et højt bjerg derinde, og et vandfald, der styrtede ned over en stejl bjergside. Pippi havde sat sig i hovedet, at hun ville rusge ned af vandfaldet i en tønde det gjorde hun også. Hun stæbte en af tønderne fra hoppetorven med sig, og den kryb hun ind i. Mormor og Tommy satte låd på igen og hjalp med at skubbe tønden ud i vandfaldet. Den dumpede nedad i rasten fart, og til sidst gik den i stykker. Alle børnene så Pippi forsvinde i vandmasserne, og de troede ikke, at de nogensinde skulle se hende igen. Men lige pludselig dukkede hun op, klatrede i land og sagde, «De holder en ret god fart, så nogle vandtønder!» Ja, sådan gik dagen, den ene efter den anden. Men snart skulle regntiden komme, og så plejede kaptajn Langstrøm at lukke sig ind i sin hytte og gruble over livet, og han var bange for, at Pippi så ville få det trist på Kurko og Dutøen. Tommy og Annika tænkte mere og mere på, hvordan mor og hun havde det derhjemme. De ville også gerne nå hjem til juleaften. Derfor blev de ikke så kede alt, som man skulle tro, da Pippi en morgen sagde. Tommy og Annika hvad siger I til at komme hjem til Ville og et smut igen? For Momo og Moana og de andre kurdutbørn blev det naturligvis en sovens dag, da de så Pippi og Tommy og Annika gå ombord på håbetåget for at sejle hjem. Men Pippi lovede, at de ville komme tilbage til kurdutøen -Kur øen rigtig tit. Kurdutbørnene havde bundet kranser af hvide blomster, som de hængte om halsen på Pippi og Tommy og Annika til farvel, og deres afskedssang lød så klagende ud over vandet efter båden, da den gled fra land. Kaptajn Langstrøm stod også på stranden. Han var nødt til at blive hjemme og regere. Det var fridag, som i stedet havde påtaget sig at fragte børnene hjem. Kaptajn Langstrøm bepusset beklemt næse i sit store lomme, så klæder vinket farvel. Pippi og Tommy og Annika græd, så tårne sprøjtede, og de vinkede og vinkede til kaptajn Langstrøm, på de små kurdutbørn så længe de kunne se dem. De havde den skønneste medvind under hele hjemturen. Det bedste, vi finder jeres undertrøje frem i god tid inden Nordsøen, sagde Pippi. Føj ja, sagde Tommy og Annika. Det viste sig snart, at Hoppetosse, trods en god medvind, umuligt kunne nå hjem til jul. Tommy og Annika blev kede af det, da de fik det at vide. Tænk ikke noget juletræ og ingen julegaver. Så kunne vi lige så godt være blevet på Kurkodudøen, sagde Tommy ærgerligt. Annika tænkte på mor og far og syntes, at det var godt at komme hjem under alle omstændigheder. Men sørgeligt var det, at de skulle gå klippe i julen. Det var Tommy og Annika enige om. En mørk aften i begyndelsen af januar så Bibi og Tommy og Annika den lille bys lys skinne sig i møde igen. De var hjemme. Tja, det var den sydhavstur, sagde Pippi, da hun gik over landgangsbroen med hesten. Der var ingen nede for at tage imod dem, for ingen kunne jo vide, hvornår de kom hjem. Pippi løftede Tommy og Annika og han op på hesten, og så redde de afsted mod Ville Ville kulde. Hesten måtte rigtigt gå i lundetrag, for gader og veje og fulde af sne. Tommy og Annika stirrede frem gennem snefoget. Snart var de hjemme hos mor og far, og de mærkede pludselig, at de savnede dem inde i familien Sættergrens hus skinnede lyset så indbydende, og gennem vinduet kunne man se Tommy, Annikas mor og far sidde ved spisbordet. Der er mor og far, sagde Tommy, og han lød så glad, da han sagde det. Men ville ville du mørk og stille hen, indhyldet i sne. Annika blev helt fortvivlet i tanken om, at Pibi skulle gå derind alene. Og Pibi, vil du ikke bo hos os også den første nat? sagde hun, Nej, nej, sagde Pippi og lod så dumt ned i sneen. Uden for låne. Nu skal jeg først til at få bragt lidt ordentligt vilde, vilde kugle. Hun vade videre gennem de dybe snedriver, som nåede hende helt op til maven. Hesten træskede efter. Jamen, tænk på, hvor koldt du får det derinde, når der ikke har været fyret så længe, sagde Tommy. Pyt, sagde Pippi, når bare hjertet er varmt og dækker, som det skal.